Let's get an Uber. Experimente que pel, come on. Pak din seng. Kom nu. Jeg kommer med. Jeg skal finde min søster. Du har blivet hård. Alt for fint at gå i stå. Vi skal krydse mange broer. Det skal gå langt. Og for alt i verden, undgå det gale. Jeg skal nok følge dig sted. Vi er ankommet til Sjælland.